Han er jo lam. Hvad siger du? Jeg skal på den tårn. Ja, jeg må også se at komme i gang. Bliv her. Jeg skal skyde sort fuld på et træ. Sæt jer. Han er lam. Christoffer, gå ind på fars kontor. Nu, Christoffer. For den her, den bliver ikke rar over værd. Hvad var det, du sagde der, Adam? Han er lam. Er han ikke lam, Ivan? Er han nu også det? Nej, Adam. Er han det? Ja. Han er spastisk lam. Jamen, det er jo fuldstændig vanvittigt, det her. Khalid, hvad har du at sige? Khalid. Ham er det jo. Ivan, han er spadsalarm. Din søn er spadser. Din kone tog sit eget liv. Din mor døde og blev født. Og din far voldtog dig og din søster. Se på mig, Ivan. Se dig på mig. Du blødte ud af den øre. Du blødte ud af den øre, Ivan. Kraft helvede. Den anden vej.